Preben Elkjær, Peter Schmeichel, Flemming Poulsen, hvis autograf var dyrest, næstdyrest og billigst? Altså, ja. Vi skal jo lave en top 3. Altså, ja, det skal vi. Ja. Altså, nu siger jeg bare, hvad jeg tror, ja. Og det er sådan der, sådan der, sådan der. Ja. Jeg er med dig. Okay, I gætter sådan der, sådan der, sådan der. Ja, og det var det svar. Det er endelig svar. Ja, svar. Hvad var dit sådan der, sådan der, sådan der? Jamen, der er vi ude i, altså, det er vi alle sammen enige om. Ja. Vi er ude i Peter Schmeichel nummer 1. Ja. Preben Elkjær nummer 2. Ja. Og så du tjener 12 kroner på Poulsens. Ja. Ja. Det får du. Men her får I den rigtige rækkefølge. Billigst var Preben Elkjær. Og næst billigst Flemming Poulsen og dyrest Peter Schmeichel. Vi får et point, så. Så det er et point, ja, okay. For Schmeichel. Et point. Og jeg vil sige, at jeg er forholdsvis overrasket over, hvor billig man faktisk kan få autografen. Men det Peter Schmeichels kostede 231,89 kroner. Flemming med fragt. Med fragt. Flemming Poulsens kostede 92 kroner, og Preben Elkjærs kunne man faktisk få for 25 kroner. Den vil jeg godt, den vil jeg faktisk godt lægge et bud ind nu. Jeg vil give 30 kroner væk. Vil du gerne give 30 kroner? Ja. Er der nogen, der vil give mere end 30 kroner? Altså, jeg vil gerne give mere, men jeg gider heller ikke op. Nej, det betyder meget for dig. Jeg vil rigtig gerne have en dublet. Ved du hvad? Jeg synes godt, jeg flotter mig. Du får den gratis. Er det rigtigt? Ja, værsgo.